Vi skal nu høre noget om etik i jødedommen. Tora og Talmud, det er kilderne, vi har til etik, og fællesbetegnelsen for både Tora og Talmud, det er halakha. Tora og Talmud er jødedommens guddommeligt åbenbarede kilder, og det er her, vi finder den etiske indsigt. I Tora og Talmud, der finder man såvel fortællinger som lov og forordninger. Lovstoffet i Toraen og i Talmud hedder, som jeg lige sagde nu her, halakha. Og halakha inkluderer også vigtige rabbinske overvejelser og fortolkninger. Selvom ikke alt har samme åbenbaringsstatus, så regner man stadigvæk med, at halakha-stoffet i sin helhed er den normative kilde inden for jødisk etik. Pligtetisk tænkning står meget stærkt i jødedommen. Gud har givet nogle regler, som menneskene er forpligtet til at overholde. I konkrete situationer, så kan det være vanskeligt, fordi pligterne kan komme til at kollidere med hinanden. Og ifølge Toraen, så er det forkert at dræbe et menneske. Det er også forkert at lyve. Problemet opstår, hvis man er nødt til at bruge en løgn for at redde et menneskes liv. Det er en typisk pligtkollision, som man drøfter i halakha. De rabbinske overvejelser, de er optaget af at rangere pligterne i forhold til hinanden. For eksempel så har beskyttelsen af menneskelivet prioritet i forhold til de fleste andre bud. Det vil sige, at menneskelivet er det vigtigste. Det gælder blandt andet forbuddet mod at lyve og sabbatsforskrifterne. De rabbinske prioriteringer, de er i høj grad styret af de konsekvenser, som handlingerne medfører. Det vil sige, at jødisk etik i høj grad er præget af konsekvensetisk tænkning. Hvad vil det sige? Det vil sige, at man skal tænke på, hvilke konsekvenser får de handlinger, vi har. Det vil sige, at der står noget i loven, men man skal samtidig tænke på, hvad er det egentlig, der kommer ud af det, vi faktisk gør. Ben Melchior, han siger, at mange har den fejlagtige opfattelse, at lovreligion indebærer, at man, hvis man følger loven fuldstændig, som den står skrevet, så er man sikret en plads i paradis. Men det er en misforståelse. Man tror, at loven er til for Guds skyld. Det er den ikke. Den er til for menneskers skyld. Ben Melchior mener, at loven er en brugsanvisning til at finde frem til at få et så meningsfuldt liv som muligt. Han siger, at efter jødisk opfattelse, så finder man et bevis på det her i 3. Mosebog, kapitel 18, hvor der står: I skal holde mine love og mine forskrifter, ved hvilket mennesket, der udfører dem, skal leve. Jeg er Herren. Det vil sige, at loven altså skal hjælpe mennesker til at leve, og hvor der er modsætning mellem liv og lov, der vinder livet. Der er dog 3 love, som aldrig må brydes. Man må aldrig tilbede afguder. Man må aldrig begå hor, og man må heller ikke dræbe uskyldige mennesker. Forskrifterne i Torah, de gælder som helhed kun for jøder. Men jøderne mener alligevel, at der findes enkelte almenmenneskelige love i Torahen, som også gælder for ikke-jøder. De her love de går under betegnelsen Noahs love. De noakitiske bud, det er de 7 bud, som ifølge jødisk tradition er gældende for hele jordens befolkning, fordi alle er efterkommere af Noah. Og de 10 bud, de ses som specifikt givet til jøder og hedninger, som derfor ikke forventes at følge disse. Men altså de 7 bud, de noakitiske bud, er: du må ikke slå ihjel, du må ikke stjæle, du må ikke tilbede afguder, du må ikke bedrive utugt, du må ikke spise kød fra levende dyr, du må ikke bespotte Gud, og du skal oprette retfærdige og ærlige domstole og dømme retfærdigt. Så det vil sige, at de her love, som hedder Noahs love, eller de noakitiske bud, det betyder, at ikke-jøder, når livet her på jorden er slut, så skal ikke-jøder kun stå til regnskab over for de her 7 love. Men jøderne derimod, de vil blive dømt ud for hele Torahen. Talmud fortæller om rabbinerne Akiba og Ben Asai. De 2 diskuterede, hvilken læresætning i Torahen, der var den vigtigste.
Rabbi Akiva foreslog det, der står i 3. Mosebog, kapitel 19, vers 18. Du skal elske din næste som dig selv. Men Rabbi Ben Azai, han holdt på, at det skulle være det, der står i 1. Mosebog, kapitel 5, vers 1. Den dag Gud skabte mennesket, skabte han det i Guds billede. Pointen med det var, at det ikke var nogen reel diskussion. Begge rabbinerne, de var enige om, at Toraens centrum er læren om, at Gud har skabt mennesket i sit billede. Den her lære, den får etiske konsekvenser. Budet om næstekærligheden, det er den naturlige konsekvens af det, at mennesket er skabt i Guds billede. Fordi troen på, at mennesket er skabt i Guds billede, det indebærer en dyb respekt for alle medmennesker, både jøder og ikke-jøder, mænd og kvinder, børn og voksne. Etikken i jødedommen er altså, at mennesket er den eneste skabning på kloden, som er skabt i Guds billede, og det indebærer et kvantitativt skel i forhold til dyrene. Den vigtigste komponent i det skel, det er menneskets fri vilje. Det, der nemlig er vigtigt her, det er, at menneskets fri vilje, fordi i Toraen, der understreges det til stadighed, at menneskets evne til at vælge, og at vælge det rigtige, det er det, der er vigtigt.